Det er vigtigt at genbruge, fordi så bliver det godt for naturen. Vi vil gerne se, hvor gode I er til at genbruge. Så lidt derfor I hver sammen en mælkekarton, som I skal putte i den rigtige skraldespand, som vi tror, man skal smide mælkekartoner ud i. Så nu rækker vi en mælkekarton til jer, og så skal I gå op og putte den i den spand, I tror det er. Du fik mad på mig igen. Jeg fik knald. Her, det er batterier. Og det her er metal. Så har vi papir. Du skal også vise den. Så har vi plastik. Det er den orange. Og så har vi den grønne, det er glas. Og så har vi den stråle, det er restaffald. Så må jeg gøre. Det var flot, fik alle lagt deres mælkekartoner i. Der var mange restaffald. Ja. Men du vil så sige, hvilken en der er den rigtige skraldespand. Det var den rigtige. Så alle, der puttede den i plastik, har fået det rigtigt. Alle dem, der puttede Hvem puttede den orange? Hvem puttede den i den orange? Dem, der er kommet i den orange, prøv at sætte hånden op. Det var godt, vi kom herned, og det var faktisk rigtig flot. Herover er der rigtig mange, og det var faktisk godt, vi kom ned og hjalp jer, fordi halvdelen af jer puttede dem herover i, men de skulle være herover i. Fordi restaffald er jo bare gør snart. Midt ude i naturen. Gør du snart. Så holder du ved den, indtil du finder en plastisk skraldespand, og så gør du snart. putter den i den forkerte skraldespand.